Klokken er godt stykke over 4. Ja. Første dag, Discimport, I har haft jeres fine lille butik her åben for første gang. Hvordan har I det? Sæt nogle ord på det. Ej, det er fedt. Det er fedt, at der har været kø fra starten, og folk har lyst til at komme her. Det har været rigtig godt. Det har det. Der er blevet langet nogle disks og der er tøj over hylderne, så det er rigtig fint. Vi er meget tilfredse. Ja, jamen helt enig. Glade kunder. Masser af gode tilbagemeldinger. Folk synes, det er fedt. Så det er super godt. Cool. Jamen, det bliver spændende at se, hvordan fremtiden bliver her. Og det er jo lidt op i luften selvfølgelig, men hvad hedder det? Men det er jo, jeg tror, folk har savnet det. Det kan man mærke, og folk vil meget gerne spørgsmålene. De vil gerne stille spørgsmål, have gode råd, vejledning til forskellige disks. Noget vi har svaret på et par gange, som vi selvfølgelig kommer med noget mere information ud af, det er åbningstider. Hvis vi skal nævne det til sidst. Ja. At vi holder åbent hele december, undtagen mandag, så holder vi åbent fra 10 til 17.30 om i hverdagen. Ja. Og så fra 10 til 16 i lørdag og søndag. Fedt. Og så kommer der nogle konkurrencer og noget, så vi laver noget advents sjov. Tænker vi hver søndag. Jeg glæder mig i hvert fald til at få at vide, at jeg har vundet det der spagerpryk. Det kan jeg godt forstå. Ja, og det kan man nå endnu. Det kører hele december måned. Hele december måned? Yes. Fedt, mand. Det bliver rigtig lækkert. Nu hvor det er jo Peter, der kommer til at stå i butikken her til daglig, kunne jeg forstå på det hele. Kommer I til at skulle lave noget medieværk også, hvor Peter måske vil lave noget video eller noget billede og sådan noget undervejs? Ja, vi skal ud på de sociale medier. Ja. Der kommer til at være en masse dækning herfra også, så man skal følge med ind på både vores Instagram-profil og Facebook. Både med konkurrencer og med releases på nye ting og alt det, der sker i butikken. Det bliver spændende. Og måske skal vi reklamere for en release. Mm. Ja. Der kommer en meget ventet PD Black Howl 2 fra Dismania den 10. december. Og der er særskilt portion til release her i butikken, så man kan stå i kø, når vi åbner. Og så er der nogen på nettet. Den 10. december. Black Howl. Fedt, mand. Så er der endnu en god grund til at komme forbi her på... Præcis. Resten Rundbjergvej. Det er Rundbjergvej 11A. Lige oven på øen, Ønskebørn. Lige præcis. Tilst Bypark ligger cirka 1,5 km den vej. Det tager 3 minutter at køre fra banen herop, har jeg målt efter i dag. Ja. Selv med trafik. Og man kan gå herover på. Ja. Man kan gå lige her til. Ja, lige præcis. Tak. Så har man spændt noget væk på banen, eller mangler man noget, så kommer man selvfølgelig her forbi. Eller kommer her forbi først og taler med Peter. Ja, det må man kaffe. Ja. Også det. Ja, for at komme kaffe måske også. Og køber en 3-4 disks. Ja. Super. Jamen, alt muligt held og lykke med det. Tak for det. Vi krydser fingre for, at det bliver en succes, og at der måske åbner en afdeling i København på et tidspunkt. Who knows? Ja, det kan være. Godt projekt. Ja, god idé. Helt sikkert. Tak skal I have.